19 og 18. Den lister rundt om natten. 21, 24, 27, 30. Men da lyset blev tændt, var det bageren Bent, som havde gifler og kager og mad med. 3, 6, 9, 12. Der er en trold. 15 og 18. Den lister rundt om natten. 21, 24, 27, 30. Men da lyset blev tændt, var det bageren Bent, som havde gifler og kager og mad med. Syvogtyve, tredive. Men da lyset blev tændt, var det bageren Bent, som havde gifler og kager og mad med. Ja, da lyset blev tændt, var det bageren Bent, som havde gifler og kager og mad med. Ja, han havde gifler og kager og mad med. Ja, gifler og kager og mad med.